Hvad så YouTube? Og i dag der sidder vi vist lige her og optager lidt. Hvad for hvad jeg kan se af? Inde på Lintech. Jeps. Inde på deres nye KitPP. Mega fed KitPP. Og vi har bare siddet Forresten, vi har bare nørdet den hele morgen, og jeg har lige fået 4 nettestarts for at gå over til der, hvor du var. Jeg har sådan lige nettestarts lige nu går jeg og kører det bare, når man har det godt svært. Jeg har 10. Fordi jeg fik de der 4, så fik jeg lige... Så har jeg 10 nettestarts. Og jeg tager Kit Special. Og så frøflæk ham der Jonas der. Jeg synes ikke Kit Special er meget godt, faktisk. Altså, hvis bare du skifter dit svær ud med det der, du får i det normale. Så er det fint nok, altså. Så er det okay. Jeg har lige fået 3 netterstars til, så nu har jeg 13 netterstars. Og der vil være IP nede i description. Jeps. Til serveren. Eller IP'en, ja, til serveren. Sådan det var. Netterstars, jeg flækker lige nu. Hvor er det fedt. Jeg dør også nu. Det gjorde jeg ikke. Og det er mig. Sorry, jeg har ikke set det dig. Bare gå ind og lægge det derinde. Jeg mangler kun 4. Er Jonas stadig inde? Er Jonas stadig inde? Nej, han er gået ud, godt nok. Ja, jeg mangler kun... Nej, han er så igen. Jonas BK. Jeg mangler 7 netterstars mere, så kan jeg købe mit svær igen. Bedre. Flæk ham der. Flæk JBK, jeg kan booste dig, hvis det er. Yes. Easy. Godt. Hvor mange fik du? Bare ned med netterstaren. Og ja. Jeg håber sgu, det bliver en fed YouTube-kanal. Det håber vi da. Der kommer nok en masse fede serier. Yep. Måske kommer der også noget script. Og noget CS, tænker jeg også. Ja, og noget... Måske nogle vlogs. Måske. Har du nogen? Der kan altid være vlogs, altså. Ja. Så tager vi til København. Ja, vi skal sgu snart til København. Ja, vi skal sgu. Han er her, Jonas. Han løber ud ved spawnen nu. I see. Det var ham. Ja. Han har opgraderet sit svær. Sikker? Ja, det tror jeg. Men jeg tror godt, vi kan få ham. Hvis bare vi kommer bagfra. Okay, jeg fik okay mange hits på ham. Ja, han kommer herover nu. Okay, han kigger sin enderchest. Yes, jeg fik ham. Jeg fik ham. Nej. Der var sådan, lå måske sådan 3 netterstars eller sådan noget. Som jeg ikke nåede at få. Og hvad for et level er du egentlig i? Hvad er jeg i? Ja. Okay, han er jumpet igen. Okay, du er i level. Jeg er level 16. Ja, fed. Fitte. Nå. Der er en OP, der er ved at dø. We kill him. Kommer en bag dig? Ja. Gør der det? Det var der i hvert fald. Ja, der står en herude. Jeg kan lige prøve at se, jeg kan lige give ham nogle hits. Jeg ved ikke, om jeg kan flække ham. Det kan jeg godt. Han er død. Okay, det er Jonas. RIP. Sådan er der inde i det der hul. Ja, jeg løber lige fra ham. Yes. Eller det gør jeg ikke. Jeg bliver så ramt lige i nakken med... Yes, jeg kan opgradere mit svær. Skal vi se. Jeg svær, det her det lægger ordentligt meget. Vi tager det her kit. Godt nok. Jeg ville faktisk slet ikke, man kunne opgradere til level 7. Sådan der. Jeg kan vist også opgradere nu. Opgradere dit gear. Nu er min i IV. Nu er min i 5, tror jeg. Ja, mit svær er level 5 nu. Det er level 7, er det? Nej, what? Nej. Mit er diamond svær. Hva? Det er sådan, du kunne få et diamond svær.
Det er fordi, når man kommer i level 7, så er det Diamond Sword. Bare normalt kun diamond svær, ikke... Nej, ikke enchanted, bare Diamond Sword. Mm. Det er derfor, at det er derfor, han har Diamond Gear. Det er derfor. Det er fordi, når man opgraderer det fuldt, så får man Diamond. Han har også taget sit gode gear på, så det ser det ud som. Ja. Jeg kan godt lide, at der er bare ingen af os. Vi er bare normalt Diamond Gear. Mm. Men jeg vil opgradere mit nu, tror jeg. Jeg opgraderer også mit gear. Fordi det begynder at blive godt nu, at man skal til at gøre det. Og jeg begynder at blive sådan okay OP'eren. Ja. Det er bare alle de der gode, de er inde lige nu. Så er der ikke rigtig sådan alle de dårlige, ikke rigtig herinde. Okay, vi går efter ham. Yes. We kill him. Nej. Nej, hvor er det rif. Hvor er dig, sorry. Hvor meget skadede jeg egentlig? Ret meget, det skadede 4 liv eller sådan noget. Sygt. Der er en, der jumper ned her, tror jeg. Ja, ej, Jonas jumper ned. Rip, han er efter mig. Nej, han er efter mig. Bare kom over og hjælp. Kommer. Så får vi ham. Der er fucking... Ja, no, det er begge de to UP's, der er dernede. Ja, nemlig. Og jeg havde det der, når man bare sparer op til noget, det tager så lang tid. Der døde Jonas lige lidt. Wow, de skal have mange slag, bare sådan normal iron. Jeg har, jeg har lige fået 3 netterstars. Så jeg vil lige løbe. Okay. Hvad level er du i? Jeg er i level 19. Ja, okay. Hvor mange kills har du fået? Jeg har 92. Ja, okay. Du har 12 kills med mig. Nej, 13 kills med mig. Så nok derfor. Ej, jeg hittede ham. Fuck. Okay, jeg tager lige ham her bagfra. Hjælp mig lige, ja. Det kunne være en god idé. Lige at få noget hjælp her. Yes, vi fik ham. Nej, du. Det gjorde... Ej, vi døde alle sammen. Jeg tror Jonas var... Ej, det var Jonas. Han fik ordentligt mange netterstars der. Ja. Han fik lige... Jeg havde 4 på mig. Oj, der fik jeg lige et boost der. Der tager vi lige Jonas bagfra her. Lol, han går bare efter dig. Væk. Nej, der er lag. Ja, det lægger sådan pænt meget, synes jeg også. Okay, jeg booster dig op. Han er hittet ordentligt meget. 6 netterstars. Godt, jeg har også lige fået en. Må jeg ikke også få nogen på et tidspunkt? No, Du har alligevel så højt level jo. Jeg er i level 20. Ja, og så har du også ordentligt mange af de der diamond shit. Ej, nu kommer han ned igen. Nå, netterstars. Ja, du har ordentligt mange af dem, ja. jo. Bare gå efter Jonas. Nej, jeg gik lige efter en anden en, og så gør jeg løber lige over med min netterstar. Au. Pas på bagfra. Ja, no. Nå, okay. Jeg kunne mærke det. Au. Så døde du så igen. Det gør jeg i hvert fald. Okay, jeg skal bare op herfra. Jeg vil ikke dø nu. Yes, jeg kommer op. 7. Jeg mangler rip. Og Jonas kommer. Jeg skal bare op. Sådan der. 2 netterstars. Jeg hopper ned til Jonas lige og tager et fight hurtigt. Lige hvad jeg nu kan skade på ham. Jeg skader alligevel ret meget, fordi han rammer helt afsindigt dårligt. han er ret tyst afsindigt dårligt. Du kan selv se det, når den kommer ud på video, det her. Han er ramt. Altså, jeg kunne løbe rundt om ham, ikke? Så kunne jeg bare... Jeg kunne bare blive ved med at slå. Og han skader ingenting. Der er en bag mig der. Nej! Jeg er død uden 3 netterstars. Lige det, jeg skulle bruge for at opgradere. No fucking way.
Og jeg har faktisk godt opgraderet noget gear nu. Hallo? Fuck, det bliver sjovt lige om lidt. Okay, jeg har fået... Hallo, når jeg får, hvad hedder det, mine ting op i level 7 og sådan noget, ikke? Ja. Så prøv at se, kan du huske det der svær, jeg har? Nå ja. Det er sikkert en, der har droppet det. Nej, det er det ikke. Der står, Nå, det er den der fra, hvad hedder det, donate. Man kan ikke droppe tingene. Du er nok kommet til at bugge den ud. Det er, jeg ved det. Okay, der er en her, der har næsten lige så godt gear som mig. Og Jonas kom. Rip. Det er så Rip, når Jonas han kommer. Ja. Så skal man til at dø. Men hold nu kæft, han rammer lort. Mhm. Der er en eller anden, når det er mullermus et eller andet. Ja, okay, han er vild om, jeg troede, han stod FK, det gjorde han så bare ikke. Rip! Og et kill mere, så jeg er i 100. Så har jeg 100 kills. Let me kill ham! Nej, det var jeg. Jeg er level 100. Eller level 21, og jeg... Nej, ham der Wullemus, han er kommet ind. Jeg ved det. Der er også Jonas, han løber efter ham lige nu. Jeg kan lige booste Jonas. Han må godt løbe ind i Jonas. Det er fint med mig. Rip. Okay, jeg har fundet Jonas. Og Han er inde i det der hul. Ja, nemlig. Okay. Jeg lige ikke troede, det tog så lang tid at opgradere sit gear. Kan jeg så der kommer ind. What? Jeg ramte ham uden at se ham. LOL! Der løber en eller anden fresh spawn. Han har ikke taget noget gear på eller noget. Han løber bare ned. Jo, jeg spawncamper lige en. Han skal bare, når han løber ned, så hopper jeg ned med ham. Ja, okay. Han jumper mig. Han er jumpet. Han er mega lort. Han er den dårligste på hele serveren. Han er først lige kommet ind, tror jeg. Ja, okay. Han er vist... ja, han er ikke specielt god. Ja, det er mig. Nå, det er dig. Det vidste jeg da godt. Nej, jeg skulle lige have skudt ned, bare for at provokere dig. Nå, men... 9 netterstars har jeg nu. Hvor lang er videoen egentlig blevet? Jeg ved det ærligt talt ikke. Der kom Jonas. Ja, okay. Dø dumme Jonas. Dumme Jonas. Der døde jeg. Okay, bare skynd dig ned. Vi skal bare flække ham, seriøst. Jeg lægger ordentligt meget. Skal vi så ikke bare stoppe videoen af nu? Jo, YouTube, vi ses. See you later, alligator. Yes.